Jesus, tak for dagen i dag. Tak for livet. Tak fordi vi kan synge til dig, at vi giver vores liv. Og tak fordi vi kan bede dig om at komme og tage bolig i vores hjerte. Møde os der, hvor vi er i vores liv. Uanset hvad vi hver især bærer på. Og det beder vi dig også om, at du må gøre nu. At du må tale. At du må møde. At du fælder må virke. Det handler ikke om mig, det handler ikke om, hvad der skal ske, når vi når de skal møde mennesker. Det beder vi dig om. Fælder om, gør det værd. Jeg skal bare lige have den ikke forfærd, om det kunne lade sig gøre det der. Så lad os bare få den på, hvis det kan lade sig gøre. Jeg skal lige møde en fyr. Eller fyr. Toner ned for ham igen. Er der nogen af jer, der ved, om det var? Lad mig få en hånd, jeg der ved, om det var. Der er et par stykker. Hvis I ikke, hvis I er over min alder, ikke kender Glenn Kaiser og er kristne, så skal I have et bak bag. Jeg vender lige tilbage til ham om lidt. Så jeg giver mig selv lidt den her meget udfordrende opgave, synes jeg, i hvert fald selv at tage det her tema. Opoffrende og generøst. Livsstil og tjeneste. Hvordan, eller hvorfor og hvordan. For jeg tror, de fleste af os har mødt de der mennesker, som er helt specielle. Dem der, når man møder dem, så gør de bare med deres måde at være på. Et fuldstændig fantastisk indtryk på dem. De taler bare så stærkt med deres liv. Og jeg kunne godt tænke mig, og fortælle jer om ham her, som vi lige hørte lidt, den kejser. Han er en kristen, rockartist, bluesartist, havde noget, der hedder Resurrection Band. Og jeg har hørt ham to gange, og han har gjort en helt fantastisk indtryk på mig. Glenn Kaiser, han har en masse talenter, men har også valgt at sige, at han vil være en del af noget, der hedder Jesus People. Hvor de simpelthen alt det, de fik, det gav de ind til en fælles kasse, og så delte de om det og gav til de fattige, til de hjemløse. Og boede forskellige steder, jeg mener, han bor i Chicago, og gjorde det mest af tiden. Men Glenn her, han skulle have koncert på Tyske Gymnasium, der er jo teenager. Og han har lige været på noget, der hedder Å Festival. Og så var der nogen, der skulle spille med ham der, som sådan fik ham overtalt til at komme til sidste gymnasium også. Og han kommer. Og han... først så spiller de sådan 45 minutter eller sådan noget. Og så holder de en pause. Og alle de andre musikere, de går udenfor, tager en smøg eller kop kaffe, eller hvad de nu er, de lige har brug for det på det tidspunkt. Men Glenn, som er den klart ældste af dem, altså det er jo en 15, 20... 15 år cirka. Og der var han i, tror jeg, start 50'erne, måske midt 50'erne. Men, mens de andre var sådan 30-40 år og burde have masser af energi. Men Glenn, han går ned og snakker med os. Han går simpelthen ned til de til også teenager, der er til stede. Det var ikke fordi, det var en kæmpe stor koncert. Men han går ned, og han begynder at spørge os, hvem er I? Han kunne se, at jeg havde en fodboldtrøje på. Jamen, han synes også, at soccer, de kalder det, var meget interessant, og begyndte at snakke med mig, og være interesseret i mit liv, og var interesseret i dit andres liv, som stod lige der. Og så sker der så det, at han stiller sig op, uden at holde en pause, og prædiker og spiller i 45 minutter mere. Jeg kan godt fortælle jer, at vi hørte efter, når han fortalte om, hvad Jesus stod for. Han havde talt så meget stærkere, med hans handlinger, end blot med hans musik. Hvis han ikke havde gjort det,
så tror jeg måske, at vi vil ikke har fået så meget ud af koncerten. Fordi at så meget var jeg nødvendigvis ikke fan af hans musik. Men han gjorde bare et uudsletteligt indtryk på mig. Og det kan være, at der er nogen af jer, der tænker, hvorfor skulle vi se det? Men det er, handler det virkelig om hvilken type musik, der bliver spillet? Handler det ikke om hjertet der bag? I kan sikkert fortælle om nogle mennesker, som I har mødt på den måde. Mennesker, som virkelig bare har gjort et indtryk i jeres liv. Og det kan I fortælle hinanden om bagefter. Fordi det er vigtigt at fortælle de her historier om de her mennesker, som bare taler så stærkt med deres liv. Og noget af det, som former de mennesker. Noget af det, som gør, at de mennesker, de gør det, de gør, det er fordi, at de har mødt Jesus, deres liv har fået, og det møde forvandler dem, det er ved med at forvandle dem og forme dem, og de ved, hvem han er for dem. Og det andet, det er, at de også ved, hvad Gud har kaldet dem til at gøre. Fordi hvorfor gør folk det, som de gør? Fordi Jesus sagde, vi skulle. Fordi kærligheden, som vi har fået fra ham, ikke kan holdes tilbage. Fordi det ligger som en rest for vores gudskabte natur. At vi ikke kan lade være med at give og tjene. Det kan være, at Helligånden flammer os op til det. Ja, det er egentlig alle sammen, vil jeg tro. For Jesus han sagde, vi skal tjene. Fordi kærligheden, når vi møder ægte kærlighed, så kan vi ikke lade være med at give det videre. Jesus sagde, at vi skulle tjene. Og jeg tror, at når Helligånden, når vi lever med Gud hver dag, så bliver der et eller andet, som vi ikke kan lade være med at give videre. Og Paulus han opfordrede os til noget i Romerbrevet 12:1. Så formaner jeg jer, brødre, ved Guds barmhjertighed, til at bringe jeres stemmer som et levende og helligt offer, der er Gud til behag. Det skal være jeres åndelige gudstjeneste. Og jeg tror ikke, han menes som en eller anden menneskeoffring i en vulkan. Men jeg tror simpelthen, at den her opfordring til at bringe os til, det er en opfordring til at leve for mere end bare os selv og vores egen lille verden og vores egen lille navle. Til at løfte hovedet og til at se på et større perspektiv. Og det lyder jo ikke godt. Og det lyder også meget spændende og meget enkelt. At rejse os op og leve for noget. Men hvis vi skal være helt enkelt, så kan det også nogle gange være vejen til udbrændthed. Vejen til stress. Vejen til, at vi fuldstændig kører selv og hinanden ned. Og jeg har, selvom I måske ikke tror på det, så har jeg faktisk været præst i 8 år nu. Og før det var jeg ungdomspræst i 3 år. Og jeg er kun 33. Men jeg har været heldig at bestå noget. Men da jeg kom fra Ansgar, så havde jeg hørt rigtig mange historier om alle de her mennesker, som brænder ud. Alle de her mennesker, som ligger knust. Og alle de mennesker, som også blev opsamlet på Ansgarskolen, som missionsfonds skole i Norge. Og som så kom der og var sønderbrudte, og jeg tænkte, når jeg bliver præst, så vil jeg ikke have, at mennesker skal køre ned med stress. Så vil jeg ikke have, at mennesker skal være udbrændt. Og så begyndte jeg at have gået og tænkt en masse, vi skal have en bæredygtig menighed. Jeg vil så ind og snakke om bæredygtighed. Vi skal have en bæredygtig menighed. Og så tænkte jeg, hvis du kan give en time om ugen, så giv en time om ugen. Og snakkede rigtig meget om det, og tænkte rigtig meget omkring det her. Og ved I hvad? Jeg har egentlig lidt droppet det der. For jeg tror ikke, det hjælper os til ikke at brænde ud. Jeg tror ikke, det hjælper os til ikke at tage for mange opgaver. Fordi der er så mange ting, som jeg kan se, der er nødvendige omkring os. Der er så mange ting, der er så mange behov, som vi hele tiden hører om, som vi hele tiden ser. Og betyder det så,
at vi kun kan gøre så lidt ved det? Eller betyder det så, at jeg altid skal føle mig som et offer, altid være demotiveret, fordi jeg har gjort for meget, fordi at jeg gerne vil være opoffrende og generøs? Men jeg tror, at Gud han har skabt os forskelligt, for at vi hver især skal udfylde den rolle, som vi er skabt til. For at vi hver især skal løbe lige så hurtigt, som vi er skabt til at løbe. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har fanget det, men vi prøver at have et tema, der hedder Kom i form for 2017. Og det handler ikke om, at vi alle sammen skal løbe 100 meter på 9,68 sekunder. Jeg tror ikke rigtigt, der er nogen her, der kan. Det handler ikke om, at vi alle sammen skal løbe 42 km i maraton. Men det handler om, at vi hver især skal finde ind til det, som Gud har skabt os til, og lade det flamme op. Og så kan det være, at det nogle gange gør, at det flammer os op til, at vi laver mega meget og knokler afsted med alt muligt. Men det kan også godt være, at det gør, at vi er et andet tempo. Vi er et andet sted i vores liv. Og det er derfor, jeg er gået lidt væk fra den her bæredygtige menighedstanke. Så jeg tror, nogle gange, så er det en tid til, at vi knokler. Andre gange, så er det tid til, at vi hviler. Men vi bliver nødt til at blive vejledt, udrustet og hjulpet af Gud. Og jeg kunne godt tænke mig at introducere et ord for jer, et begreb. På engelsk, så bruger Bill Hybels ordet holy discontent. Altså hellig, ikke tilfreds, men sådan som det er lige nu. Så altså hellig utilfredshed. Jeg kan ikke lige oversætte det andet. På norsk vil det være hellig misnøje. Men jeg tror egentlig, det handler om, at vi bliver nødt til at finde, hvad der er vores hellige utilfredshed. Og det er det, som kan motivere os. Jeg sad og tænkte på her under lovsang, så sad jeg og tænkte, jeg tror, der var en gang, hvor det var sådan, at dem, der var lærere, de var det, fordi at de nærmest var kaldt for dem. Dem, der var sygeplejersker og læger, dem, der var næsten uanset, hvad vi lavede, så var det næsten et kald, fordi man brændte for det, fordi man var engageret i noget, som man virkelig bare havde lyst til, og som man brændte for. Og jeg tror, når vi finder ind til det her, som vi brænder for, til det her, som virkelig er vores hellige utilfredshed, jeg skal nok forklare dybere, hvad det betyder, I skal ikke være nervøse, hvis I ikke har forstået det endnu. Men når vi finder ind til det, så er det en drivkraft, som er større end nogen løn, så er det en drivkraft, som er større end nogen ro eller anden form for belønning. I kender måske ham her. Nogle af jer gør måske. De fleste af jer gør måske. Moses. Et flot billede, ikke? Moses. Han levede et liv. Og jeg vil gerne, at vi lige hopper før de 10 bud, før tårnebusken, før alle plagerne, før havet, der åbner sig. Vi hopper lige i tiden til da Moses, han voksede op. Moses, han voksede op og blev reddet fra at blive slået ihjel. Og han voksede faktisk op i Faraos palads. I lederen af et land, der hed Egyptens palads. Og så en dag, da Moses han var ung, han var åbenbart godt klar over, at han egentlig var jøde. Og jøderne, det var slaverne i landet. Så en dag, så var han ude at se. Og så ser han en egyptisk slavefrue, der står og er ved at tæske en israelit. Og han slår ham faktisk så hårdt, at israelitten dør af det. Og Moses, han bliver så vred, så han faktisk ender med at slå ham ihjel. Og han håber, at der ikke er nogen, der opdager det skønnere gennem livet. Og så dagen efter, så kommer han afsted, og ser to jøder, to israelitter, der står og slås i sammen. Og han siger, hvorfor slås de? Lad dig være! Og så siger de, hvad ret har du til at dømme os? Vil du gøre, ligesom du gjorde i går, og slå os ihjel? Og så ved Moses, han er galt. Hvis det bliver opdaget, så vil han blive slået ihjel. Så han skynder sig og stikker af og ender ud i en ørken, hvor han så ender med at blive mødt af Gud i en brændende tårnebusk efter mange år, og ender med at blive indsat til en fantastisk tjeneste og lede et folk i frihed. Men før alle de gode ting, før alle de store mirakler, så var der en utilfredshed med tingenes tilstand i Moses liv.
Og det eksploderede for ham. Og jeg vil gerne understrege, altså i den her tid, som vi lever i, så, og når det bliver optaget, så bliver man nødt til ligesom at sige det her. Jeg går selvfølgelig ikke ind for at slå nogen ihjel, hvis det på nogen måde kan undgås. Altså, det går jeg ikke ind for, bare sådan, hvis det nu er i tvivl, og nu er det også på bånd. Men Moses, han fik nok. Det eksploderede for ham, og han handlede på det. Og en anden, som I måske kender, det er ham her, Skipper Træk. Skipper Træk, han var tålmodig, men når han fik nok, så spiste han på spinat, og så eksploderede han. Han gik i gang med at ordne ting. Men hvornår er det nok for os? Hvad er det, som vi ikke kan acceptere mere? Hvad er det, som får os til at smøge ærmerne op og spise spinat og komme i gang? Hvornår er det nok? Hvor er vores utilfredshed? Hvad er det, vi ikke kan acceptere? Hvad er det i din hverdag? Hvad er det i vores verden, som du ikke kan acceptere mere? Det kan være børn, som ikke møder kærlighed. Børn, som aldrig bliver elsket. Det kan være lande, mennesker, som du kender, som sulter eller er ramt af borgerkrig. Det kan være mennesker, som du møder her i Danmark, som er på flugt. Det kan være hjemløse. Det kan være dårlig musik i kirkerne. Det kan være dårlige planlagte gudstjenester. Det kan være mennesker, som er på vej til en evighed uden Gud. Det kan være så forskelligt, hvad det er, der lige nøjagtigt vækker vores utilfredshed. Hvad det er, som vi bare ikke kan have mere. For vi kan ikke alt. Og Gud har skabt os forskellige, for at vi hver især skal komme derind, hvor Gud har man her til at være. Og derfor, så skal vi ikke kigge på andre og tænke, hvorfor synes du ikke, det er lige så forfærdeligt, som jeg synes det her? Men der simpelthen er forskellige ting, som vokser frem i vores indre. Og der, hvor det bliver en hellig utilfredshed, det er, når vi tager det, som vi bare ikke kan have mere, holde ud mere, og bringer det til Gud. Når vi lader det blive forfinet, når vi lader det blive klargjort af Gud, så det ikke bare bliver en sur utilfredshed, som gør, at vi går og råber ud i gaderne om, hvor dumme folk er, men vi faktisk gør noget ved det. Og når Gud lægger noget på vores hjerte, så bliver det en drivkraft, som brænder, og som gør, at vi næsten engang vil blive overmandet, når Gud får lov til at forme det, forfine det og udruste os til det. Moses havde en voldsom utilfredshed med tingens tilstand. Men det var først i den brændende tornebus, at det blev Guds utilfredshed og hans utilfredshed, som blev lagt sammen. Først i den brændende tornebus. Hans første utilfredshed, det førte til, at han slog en egypter ihjel, og selv blev nødt til at flygte. Hans hellige utilfredshed, den forvandlede et land. Den forvandlede et folks skæbne. Den førte til kæmpe mirakler. Den førte også til de 10 plager i Egypten, men det førte også til, at der kom manna fra himlen. Det førte til, at der kom vand ud af en sten. Det førte til, at et folk gik igennem et hav uden at blive våde. Hellige utilfredshed. Og det kan være, at vi kan tage forskellige eksempler. Det kunne være Martin Luther King, som havde en hellig utilfredshed om, at han ikke kunne acceptere det længere, racismen i USA. Og det forvandlede et land. Det kan være Mother Teresa, der gav hendes liv i sin hellige utilfredshed for at hjælpe mennesker. For at hjælpe gadebørn. For at hjælpe mennesker, som ingen andre mennesker. Det kan være Billy Graham, som igennem hele hans liv er blevet drevet af, mennesker skal høre om Jesus. Mennesker skal have chancen for at blive mødt. Og ved I hvad? Alle dem her forvandlede. Og vil vi det her? Vil vi, ønsker vi, og grunden til, at det er formuleret, som det er, den der opoffrende og generøs livsstil og tjeneste.
Det vil sige, det er en af de 10 kendetegn for John Renwick, som vi er i gang med, på hvad en sund missionær menighed er. Ligesom jeg snakkede om kendetegn på et kristent fællesskab sidste gang. Vil vi en opoffrende og generøs livsstil og tjeneste? Vil vi egentlig derhen? Så bliver vi nødt til at være klar over, først og fremmest, at det er Jesus selv, som har kaldt. Han sagde, følg mig. Han sagde, jeg sender jer ud for at lære mennesker om mig. Jeg sender jer ud for at gøre verden til et bedre sted. Jeg sender jer ud, og jeg elsker jer. Det er livsmesteren. Det er ham, som opfører sig selv, som sender os ud for at sprede kærlighed. For at leve i kærlighed. Og når vi læser Jesu undervisning, når vi ser, hvordan han mødte mennesker, så ser vi igen og igen og igen, at han mødte mennesker. Han hjalp mennesker. Han bekæmpede uretfærdighed i verden. Og det er ikke noget nyt for Gud. I Mikas bog 6-8, der står der igennem den profet Mika, at Gud siger, menneske, du har fået at vide, hvad der er godt, hvad Herren kræver af dig. Du skal handle retfærdigt, du skal vise trofast kærlighed, og du skal overvåge og vandre med din Gud. Kaldet til at tjene og give er så centralt for Gud, at han gav sig selv på korset for os. Og kaldet til at kæmpe imod uretfærdighed, og for at være Guds kærlige hænder og fødder, gå ud til os. Og hvis vi skal være i det, så bliver vi nødt til at leve tæt på Gud. Der er mange mennesker, som gør gode ting, når de kan mærke utilfredsheden boble i deres liv. Der er rigtig mange mennesker, som gør gode ting. Men hvis vi skal gøre som Moses, hvis vi skal være den hellige utilfredshed, så bliver vi nødt til at leve tæt på Gud. Det blev sagt om Moses, at han talte til Gud direkte, ansigt til ansigt. Herren talte med Moses ansigt til ansigt, som det ene menneske taler med det andet. Derpå vendte Moses tilbage til lejren, og den unge mand, Nuns søn, på vej i hans tjeneste, vil ikke fortælle. På hverdagsland, men Josva, Nuns søn, den unge mand, som var hans hjælper, forlod ikke åbenbaringen. Så Moses havde talt direkte med Gud, havde levet tæt med Gud, havde mødt Gud i en tornebusk. Og ham, der skulle efterfølge Moses, han var så fyldt op af Guds nærvær. Så han ved ikke fortælle. Han forlod ikke åbenbaringen selv. Fordi det var på den måde, at det var den måde, som Gud særligt viste. Vi er så heldige, at Helligånden er kommet her til jorden for at møde os, uanset hvor vi er. Vi behøver ikke et specielt telt for at møde Gud, eller en speciel kirke. Vi kan møde Gud der, hvor vi er. Det synes jeg er fantastisk. Og det giver os en retning. Fordi, ved I hvad? Hvis vi i os selv tvinger os selv til at hive os selv op og tage os sammen og komme i gang, komme i gang, komme i gang, så ender vi med fuldstændig at være udbrændte og være brudte mennesker. Og ved I hvad? Det er ikke den vej, vi skal gå. Men vi skal søge Gud for, hvad det er, han kalder os til. Og derfor bliver vi også nødt til at gribe vores hellige utilfredshed. Så hvad er det, som vi siger ja til i vores liv? Ofte så ender vi med at sige ja til en hel masse ting i vores liv, som vi aldrig skulle have sagt ja til. Ting, som kan opsluge vores liv. Gode ting, men ikke nødvendigvis de rigtige ting. Så hvad er det, vi skal sige ja til? Hvad er det, der er din og min opgave hver især? Hvad er det, der er vores kald? Hvad er det, der er vores mission og vores retning for vores liv? For der findes opgaver, der findes roller, som vi hver især er skabt til at træde ind i, og som vi bliver formet til igennem vores liv. For vi kan ikke, og vi skal ikke gøre alt. Og vi kan ikke gøre alle de ting, som vi tænker, der skal gøres, eller burde gøres, eller folk spørger os om. Og jeg er elendig til det her. For jeg vil så gerne gøre alt det, som folk beder mig om. Og det kan man ikke. Jeg vil så gerne være 5 steder på en gang, og det kan jeg ikke. Og vi bliver nødt til at finde ud af, hvad er det, Gud kalder os hver især til, og så træde ind i det. Og derfor så er det selvfølgelig en gang imellem nogle ting, som vi skal gøre i et fællesskab, hvor man siger, at jeg tager en forhold.
Altså, jeg gør det, selvom det ikke nødvendigvis er det, der jeg finder glæde ved, men jeg bliver, eller føler mit store kald, men jeg bliver nødt til at gøre det, for at tingene skal hænge sammen. Og sådan er det, når man er et fællesskab. Det er bare vigtigt, at det ikke er det hele, som er sådan. Det er vigtigt, at det ikke er alt, hvad vi gør, som vi gør, fordi vi skal tilfredsstille andre, og tingene skal jo køre rundt osv. Nej, vi bliver nødt til at finde ud af, hvad er det, Gud kalder dig og mig til? Hvad er det, Guds drøm er for dig og mig? Og så lad os tage det imod, og omfavne den utilfredshed. Der, hvor vi bare kan mærke, at jeg vil ikke acceptere tingenes tilstand mere. Jeg vil træde ud, og jeg vil gøre noget. Og så omfavne den der, og lad Guds lys komme ind over. Dele den sammen med mennesker. Lad mennesker bede ind over den. Så det ikke bare bliver det der, hvor vi sidder og irriterer os igen og igen, men hvor det faktisk bliver det, hvor vi sammen er med til at forvandle samfund og forvandle vores verden. Jeg tror simpelthen, Gud han har en helt speciel plan for os hver især. Ikke noget, som vi skal stresse over. Og ved hvad? Det her, det handler ikke om alder. Det kan være, at du sidder og er 90 i dag og tænker, ja ja, det er godt med dig. Det her, det er ikke til nogle unge. Men det er også til dig. Fordi det siger os alle sammen, at vi der, hvor vi er i vores liv, lader Gud forme og favne os ind og føre os ind i en vision. Uanset hvad det er. Det kan være, det er en forbinds vision. Det kan være, det er noget andet. Jeg hørte om en ungdomsarbejder, der hedder Doc Fields. Han sagde, hans bedste ungdomsarbejder, det var en mand på 85, der stod i døren, kiggede dem dybt i øjnene, når de kom ind, og sagde, jeg er glad for at se dig. Det var hans bedste ungdomsarbejder. Det synes jeg er fantastisk at tænke på. Og ved I hvad? Gud han har sendt os, og Gud han vil styrke os, og Gud han ønsker at lade det vokse frem for hver enkelt af os, som han har skabt netop os. Og så tror jeg, at det her vil vokse frem. Så tror jeg, at der vil vokse en tjeneste og en livsstil frem, som vi ikke engang selv er klar over. For ved I hvad? Dem, som har en tjenende og generøs livsstil og tjeneste, de ved det ikke selv. Lad os bede sammen. Jesus, jeg takker dig, fordi du elsker os. Jeg takker dig, fordi du kalder os. Jeg takker dig, fordi du vil noget med os. Tak, fordi du uanset hvor gammel vi er, eller hvor unge vi er, så har du kald og en længsel til hver af os. Jeg beder dig om, at du må hjælpe os til at bringe den til dig. Og du må hjælpe os til, hvad vi skal sige ja til, så vi også ved, hvad vi skal sige nej til. Og du må forme kaldet ind i hver enkelt af os. Men Jesus, så beder jeg dig også for dem, som måske tænker, hvad snakker han om? Jeg beder dig om, at du må møde os alle, uanset hvor vi er lige nu. Og du også igen de næste lovsang bare må tale dit ord. Møde os med din kærlighed og omsorg. I Jesu navn. Amen.